Det er Jonas' video. I dag skal vi se på kedelige aktiviteter, når man er hjemme. Kender I det? Bare ligge på sofaen og slappe af, og det er vildt kedeligt. Det har jeg lavet om på. Hvis I sådan har fjernsyn, sådan, jeg bruger mig lige nu. Goddag, det er Jonas' bror Thor. Jeg har også Tvillingebror. Jeg har også lavet en videokanal, som hedder Thor 5140. Det Og det der, er den første. Tjek. Jeg skal lave en video nu. det der Husk tv. at like den. Der er allerede 2, der har set den. Mig og en mere. Nej, det er ikke mig. Det er ham, som der har liket den, og mig. Det er fjernsynet. Ses først. Jeg skal Lad os se på udtaktiviteter. Jeg planter sådan en blomst. Men hvis I har en trampolin, så kan I vide, hvad man kan på den. Og hvis I går til parkour i over 2-3 år, så kan I nok lave vilde seje tricks. Det kan jeg ikke. Men jeg kan lave alle andre tricks. Jeg går til... Jeg går til svømning. Okay, det gør jeg ikke. Jeg løg lidt, jeg går til parkour. Og jeg også går til, hvad var det nu? Springgymnastik. Og jeg er god til at springe. Opla, ja! Og så har jeg også været til parkour. Lad os fortsætte indenfor. Gider du lige? Jeg er med at filme mig. Undskyld. Min tvillingebror er virkelig irriterende. Men hvis jeg har en telefon, brug den og like den her video. Adjø! Lige med, farvel. Kender I det? Jeg elsker virkelig meget op på værelset, men I gider ikke rydde op. Det kan jeg gå op på. Prøv at se. Det er mit værelse. Hvor er det kedeligt. Men hvis I bare smider det væk over i nogle poser, væk med det. Og nu skal I se det, som min tilbror Thor sover med. Bamser. Ja, lille bamse. Hvor er min bamse? Hvor er min bamse? Nå ja. Det her. Det her er min bamse. Kys den. Det er ikke alt. Det er næsten alt, hvad vi har i dag. Så vil jeg bare sige. Undskyld. Farvel. Ej, undskyld. Jeg vil da ikke spole væk. Og jeg har med dig en tv. Jeg har med dig en tv. Og min tvillingebror. Og jeg har min egen... Hvad hedder det nu? Filmafspiller. Og jeg har fået alt af min mormor og morfar. Eller ikke legetøj. Nu skal I se. Jo, så har jeg lige lagt en video, så har jeg 2 nu. Det er lige min Nintendo. Det er Linas. Min storesøster, så okay, Thor. Gider du lige? Det Jeg var tror, at du skal have det brugt i hovedet. Den er klar til brug. ikke brugt i hovedet. Ikke brugt i hovedet. Ikke brugt i hovedet. Prøv at se, hvor irriterende han kan være. Ikke brugt i hovedet. Men husk at like Thors video. Og Jonas'. Mads, du kan vente og lukke døren. Ikke brugt i hovedet. Nu skal vi tage udenfor. Udenfor. Gider du holde kæft? Hvis så her, så
om Piesta! Det er min fars lækre bil. Også kaldt en mountainbike. Ja, vi giver dem mountainbike. Men husk at like den, når jeg er færdig. Og hvis I ikke gør det, ved jeg, hvor I bor. Okay? Det er, hvor jeg altid leger. Nå, I må lige have mig undskyld 5 minutter. Jeg skal lige pisse.